Små slag! Hvad er der i vejen? Så du ham ikke? Er I uvenner? Olsen! Altså, han er ikke rigtig klog, han er mere som en lille fugl her. Jeg skulle da ikke gjort ham noget. Nå, nu skal han over og have sig en bajer, så får han det bedre. Skal vi gå over til ham? Ja. Drik nu din øl, Olsen. Skal se, det hjælper nok. Emma er to kolde. Hvorfor er han super? Jeg er ikke super. Nå, hvad kalder du det så? Kom og brasle med de store lukker med en vogn lige ind i min fortovsudstilling. Mig skal der endelig ikke tage hensyn til. Men når du ligefrem kører ind i dyrene, så... Jeg så det også, Olsen. Det ligner sgu ikke noget. Clausen, der aldrig gør en flue for træet. Jeg har ikke noget mod Clausen. Emma, en brændevin. Hvad er det så, Olsen? Spyt nu ud. Det letter. Lad os nu høre, Olsen. Jeg kan ikke tale om det. Kom nu med det, lille Olsen. Er du blevet fyret? Fyret? Ja, var det endda så vel. Jeg gider snart ikke mere. Jeg stiger ræse. Jeg kvitter det hele. Nå, der er der nogen, der sidder og hygger sig, hvad? Er der nogen, der er døde? Ikke endnu. Olsen har spleen. Nå, ikke Anne. Og det havde mor så tit. Jeg vil ikke høre om din mor, Maja. Jeg vil det hele taget ikke høre om kvinder. Nå, det sidste er sgu da noget helt nyt. Har du noget imod, at jeg rent parentetisk forespørger fru Emma, om der har været en dame og spørger efter mig? Ikke i dag. Skal nu til at have en ny igen? Jeg forbyder, der flytter flere ind på kvisten. Det er brandfarligt med alle de damer. Jeg vil overhovedet ikke høre om damer. Ah, endelig kan man holde fyraften og få sin dansk vand. I mundre venners lag. Hør, sig mig, I ligner et gravøl. Vil det hjælpe, hvis man gav en skive? I, ja, tak som byder. Jeg siger heller ikke nej. Den er helt galt med Olsen. Han har rendt ind i et eller andet, men han vil ikke ud med det. Er det noget med politiet, Olsen? Det er værre. Kvinder? Det må du ikke nævne. Han bliver helt vild. Det er altså noget med kvinder. Olsen, se på Larsen. Olsen, se på Larsen. Ja eller nej? Nej, nu ikke igen. Det er ikke så noget. Kom nu, Olsen. Vi står på nåle. Jeg bliver til grin. Jeg kender jer. Vi skal ikke få træk en mine. Om det så er en slange tæmmer, skal du have brændt varm på. Jeg er ikke brændt varm på nogen tangeslemmerske. Det er jobbet. Jeg kan ikke være der. Jamen, det tænkte jeg nok. Det var det, jeg sagde. Hvorfor gør du ikke det? Vi har fået kvindelig direktør. En kælling! Hold da helt kæft. Hvordan ser hun ud? Rart mig, hvordan hun ser ud. Nå, det plejer du da sikkert at være blind for, Olsen. Her i morges var der besked om, at vi skulle samles for at hilse på den nye direktør. Kommer det ind med hende? Jeg troede, det var en ny kantinemutter. Og så var det direktøren. Gud, altså, hvad de dog kan finde på i forretningsverden. I mors tid, der holdt kvinderne sig til det, de var bestemt for. Nå, og hvad var så det, lille Maja? At føde børn og skabe hyggelige hjem. Mor ville aldrig drømme om... Der er jo gået mange år siden mor var mandbar, Maja. Næ, Olsen har ret. Nu kan ingen gardere sig. Det kan ramme en vejr. Hvis det kan trøste dig, så var jeg ude at besøge min brors ældste forleden dag. Flink ung mand, skabt til noget bedre. Hvad tror du, han havde på, da han lukkede op? Blomstret forklæde og to unger hængende hver sin snip. Var konen rent? Nej. Hun skulle have ro. Sad og skrev afhandling. Og så er der, jeg spørger, hvad skal sådan en kone i det hele taget have unger for? Jeg vil ikke engang betro hende et af mine dyr. Inden hos også er personalchefen en dame. Det er sgu heller ikke morsomt. Mit fag er snart det eneste, der ikke er trængt af kvinder. Det siger en hel del om kvinder. Ikke, Larsen? Nej! Har I set den godte? Jamen, der er hun jo. Det er Trippe. Er det hende, der skal flytte ind? Med Majas tilladelse? Ja, det ved jeg nu ikke rigtigt. Du, skal du ikke hjælpe hende med bagagen? Mig? Nå, nej, måske en anden en skulle give en hånd med. Nej, endelig ikke, Olsen. Nej, hun vil helst selv. Nå. Hvor skal du ind med alle de bajere? De til min mand.
Til hvem? Til Clausen. Ja, det er os, der bor derinde. Kan han ikke hente sine øler selv? Ej, ved du hvad, jeg giver dig lige en hånd med kassen. Gider du så give mig et tag med madrassen? Den skal op på kvisten. Ja, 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 selvfølgelig. Siger du, hun er gift? Som vicevært må jeg protestere mod ægteskabelig utroskab i mit hus. Hun var gift, hun vil skilles. Han forstod hende ikke. Herregud, Maja, hun har ikke noget andet sted at bo. Kender jeg Tripper ret, så finder hun hurtigt noget andet. Det er alligevel strengt, hva? For sådan en lille kvinde. Helt alene. Tænk, om en kan drive kvinder så vidt. Slog han hende? Nej, ikke det, jeg ved. Han var vist bare utålelig. Ja, det er jo ikke alle mænd, der er som os. Nej. Skål. Skål. Er der langt igen? Nej, nu er vi der snart. Hvad er det, I laver? Det er Trippe, der skal op og bo os på. Gider du lige tage ved her? Ja, nu skal jeg. Jamen, tak skal du have. Jamen, lad mig tage den alene. Ja. Nå, sådan ser her ud. Har du ikke været her før? Nej, men han sagde, jeg kunne bo her, til jeg fandt noget andet. Og sådan er bo. Er det husvild? Det kan man godt kalde det. Jeg skred fra Jens Peter. Det er min mand. Jamen, hvorfor det? Ja, fordi jeg ikke kunne holde støjeren ud længere. Jamen, gud, det var da skrækkeligt. Men hvorfor det? Det var da værre, hvis jeg var blevet. Fik du de bajere med? Jeg har to her, men så mangler vi en til fru Olsen. Jamen, vi kan gå ned hos mig, så kan du også hilse på Carla. Vi er syg eftermiddag. Så snupper jeg par Olsens bajere. Har du ikke nogen selv? Undskyld, her ser lidt rodet ud, men hvad der altså er at reparere, det er Carla. Ja, Trippe er den nye op hos Bo. Nej, har du noget imod, jeg giver dig hånden ud gennem Egons bukseben, for nu har jeg lige fået så godt fat. Hej, hvem er Egon? Egon, det er min mand. At du vil ikke fortælle mig, at du ikke har lært ham at ordne sine bukser selv? Det kan Egon ikke. Så mangler han da armene? Nej, men Egon er en mand. Og det fik jeg da i hvert fald lært Jens Peter, ellers var han kommet til at gå med bare røv. Værsgo. Tak. Jeg tager flasken, så sparer du opvasken. Jens Peter var Trippes mand, men han var ikke sød mod hende, så derfor er hun her hos Bo. Sød og sød, det vil jeg nu ikke sige. Han standsede bare min udvikling. Han stod mig i vejen, han irriterede mig. Olsen kan nu også tit irritere mig. Hvorfor sidder du så og bikser med hans lede knapper? Kan du ikke bruge tiden til noget bedre? Så kan Olsen selv sy sine knapper i. Det lærer Olsen aldrig. Er den gal med æsken? Nej. Den fejler bestemt ikke noget. Så skal du se, så går det nok. Men sig hvad, kunne ham der Jens Peter selv sy knapper i? Selvfølgelig. Han kunne da også ordne huset. Så lyder han da meget flink. Det kan da ikke være så slemt at være gift med ham. Nej, det skal nok være dem, der er værre. Er han udartet alligevel? Slog han dig? Nej, det turde han da ikke. Så havde han selv fået par på frakken. Jeg kan som godt fortælle jer, hvad det var. Så vil I forstå mig. Han var begyndt at sætte sig i værtshuset overfor med de andre fyre den ene dag efter den anden. Og så regnede han bare helt selvfølgelig med, at jeg ordnede middagsmaden og indkøben. Kan I se det for jer, hva'? Jeg har købt kager. Det var lige det, jeg skulle til. Jeg har nemlig tænkt meget over det, hende Trip sagde i går. Så jeg sagde, at hun skulle komme til kaffe, så vi kunne snakke noget mere om det. Det var altså lige det, jeg også havde tænkt mig. Jeg tænkte nok, du var frisk. Men så må vi have fru Clausen med. Tror du, hun vil? Ja, fru Clausen er måske den, der trænger allermest. Sådan som hun styrter rundt og laver leverpostej og sild i eddike og frikadeller og alt det til Clausen. Hvis ikke de vil høre, så må de føle. Fru Olsen har fat i den rigtige ende. Jamen, jeg kan da ikke bare tæve Egon. Hvem siger, du skal tæve ham? Du skal gøre som jeg. Skride. Jens Peter sagde, nu er jeg skide træt af at gå og passe dig som et spædbarn, bare fordi din mor har opdraget dig efter det gamle kønsrollemønster. Det er nemlig mødrene, det er galt med. Nu må du enten lære at klare dig selv, eller også finde en anden dame, der er dummere end jeg. Hvad sagde Jens Peter så? Han gloede en omgang, da jeg samlede sydfrugterne. Men det nytter ikke at være blød. Så en dag står man der med benet i graven og ikke fået andet ud af livet, end at gå og indrette sig efter sådan en støder. Hvor er det rigtigt? Når jeg tænker på alt det, jeg drømte om. Gør dog en ende på det. Alle tre. Tro dem med, at I skrider. Og skrid, hvis det ikke hjælper. Ja, jeg ved nu ikke rigtigt. Det har jo også sine lyse sider. Og det siger du, fru Clausen. Der er aldrig bestilt andet end at lave boller og leverpostej og sild i dild og alt muligt til den mand der. Og hvor sidder han nu? I rottehullet, ikke? Nå, jamen, det er jo sådan noget, de har for vane, ikke? Netop! Men sidder vi nogensinde i rottehullet? Nej, jeg tror, der er en tår til. Hvorfor gør I forresten ikke det? Er der noget, der forhindrer jer i at have et stambord akkurat som mændene? Det er jo det med pengene. Jamen, så bliv en fri kvinde og tjene dem selv. Eller hug dem til en begyndelse af husholdningskassen. I ægteskabsloven står, at begge parter har ret til samme levestandard.
hvem der så ellers tjener pengene. Står der virkelig det? Mm. Ja, nu må vi jo også passe lidt på. Jamen, det Trippe siger, det er, at jeg læste i en damebrevkasse, så den er god nok. Ja, hvad kunne ikke hun have godt af det? Jamen, det er da ikke, hvad han har godt af. Det er, hvad du selv har godt af. Og intet menneske har godt af at være slave. Så bliver det ondskabsfuldt, ynkeligt og uselt. Og der er ikke noget arbejde i verden, man bliver så dum af som det huslige. Nå, jeg hjælper dig også i butikken. Om du hjælper? Ja, du laver da mere end Clausen. Men det er Clausens navn, der står på skiltet, ikke? Her dyrehandler Clausen. Men hvad med dig? Du styrter rundt med kluden om hovedet. Det ender med, at du har den på i graven. I skal sige til jer selv, kvinder er stærke. Igen og igen. Hvor skal du hen? Ja, jeg skal ned og se, om ærterne til Clausens gule ærter er blødt op. Men ellers, tak for i dag. Ja, fru Clausen er et håbløst tilfælde. Hun kan ikke se, du har ret. Åh, nej, men det kommer. Jeg giver hende bare et par solobehandlinger, så skal hun nok vågne op. Ja. Kvinder er stærke. Hvor er Trippe? Hun har taget fru Clausen med til møde for at give den sidste afpudsning. Så skulle hun være helt i orden. Ja, vi skulle jo gerne være søstersolidariske, før vi tager os af at opdrage mændene. Det bliver ikke let med Olsen. Men jeg finder mig ikke i noget. Om jeg så skal smide Egon ud og sidde ene med Bimmer, så er det slut. Det er på tide, jeg realiserer mig selv. Ja, skulle det værste ske, så kan jeg jo blive kørelærer eller buschauffør. Jeg drømte om så meget. Lige fra skuespillerinde og til bagerjomfru. Og dig, fru Clausen? Kvinder er stærke! Kvinder er stærke! Hvordan gik mødet? Fantastisk! Vi snakkede som søstre, og pludselig så jeg det for mig. Livet, som det kan være. Rigt, skønt, mellem to mennesker med samme ret og samme pligt. Clausen og mig. Hvor er Trippe? Hun er flyttet sammen med en studiekammerat, men jeg skulle hilse at sige, at hun tænker på os. Vi er enige om, vi indleder krigen i eftermiddag, ikke? Jo, nu må du stå fast, fru Clausen. Alle for en, og en for alle. Nu kommer de, fru Olsen. Kvinder er stærke. Kvinder er stærke. Hej, Carla. Hvor er Bimmer? Han er bragt ud til sin moster, fordi... Fordi hvad? Fordi der er noget, vi skal tale om, Egon. Kan det ikke vente lidt? Jeg har haft en hård dag. Jeg skifter lige. Grib lige. Nej. Du tager lige og vasker det her. Egon! Du bliver nødt til at sætte ny elastik i underbukserne. De hænger snart helt ned om knæerne på mig. Og foret i jakken. Hvad skal vi have til middag? Hold op med det der. Det var sgu da ulækkert. Jeg spurgte bare, hvad vi skulle have til middag. Vi skal overhovedet ikke have noget middagsmad. Hvis du vil have noget, så kan du selv lave det. Det er sket, Egon, med at være slave. Jeg skal realisere mig selv, og du skal på aftenskole. På aftenskole? Ja, du skal lære at sy knapper i og vaske og dryptør og købe ind. Hvad skal du så lave? Jeg skal til at være et menneske. For der er ingen sted, der så skriver noget om, at kvinden skal lave alting i et hus. Jeg vil ud i erhvervslivet. Ja, bevares. Men det er alvor, Egon. For kvinder er stærke. Du behøver ikke at regne. Du hørte godt, hvad jeg sagde. Carla, kom, sæt dig her hos din egen Egon. Ja, du er ude på noget, men den laver du ikke færdig med mig. Ikke spor. Jeg kan godt se, du er træt, men ved du hvad? Nej, nu skal du ikke begynde på dine numre. Men hør nu her, Carla. Nej. Er det ikke meget, meget dyrt? Det går da ikke noget nu, hvor Bimmer er væk hjemmefra. Nu klæder du dig om os. Så... Nej, lad være, Egon. Det kilder. Halløj, hej mig. Jeg er så sulten, så jeg kunne have en ko i karri. Hvad skal vi have? Det ved jeg virkelig ikke endnu. Sæt dig ned, Olsen. Skal vi ud? Er der overraskelser? Det kan du godt kalde det. Er det noget lækkert? Hent mig lige en bajer, så jeg kan holde spændingen ud. I fremtiden må du hente dine øl og selv. Ja, hold op med det pjat. Kom til sagen. Hit med den bajer. Der er forskellige ting, vi skal drøfte. Jeg har en række forslag her til ændring af tilstanden i dette hjem. Hvad?
Jeg plejer for eksempel at stå op 3 kvarter før og lave kaffe og smøre madpakker. I fremtiden vil jeg gerne have, vi skiftes. Du og William. Det er drengen sgu da ikke gammel nok til. Det må du vide som hans mor. Jeg mente ikke William, jeg mente dig. Du står op hver anden uge, og jeg hver anden. Mig? Ja, du. Og i den uge... Hold så op og hør efter. Skaff mig lige den vej, inden jeg dør af grin. Okay, men så skal du også høre efter. Her. Så vil jeg gerne have, vi skiftes til at tage indkøbene og middagsmaden hver sin uge. Jeg klarer ikke. Jamen, så tag det dog sammen, mand. Hjælp dog, mand. Olsen, hjælp mig det. Nej, jeg dør. Jamen, Olsen, skal jeg hente nogen? Der er dig. Vil lige lyne mig, for vi skal ud. Carla, kan du ikke få Egon til at dunke ham? Han er ved at kvæles. Altså, Olsen. Nej, Egon er ved at vaske, så kan du ikke prøve Larsen? Du skal bare lige lyne der. Tak. For jeg ved, at Larsen er igen. Eller Maja. Tak, Maja. Maja, kom og hjælp mig med min mand. Shhh, der er et eller andet i vejen, drengene. Gud, bare de vilde dyr ikke er sluppet ud. Kom nu, Maja, og vi må også have fat i en læge. Kom nu, Maja. Kom, skynd dig forbi et tid. Jamen, Mille! Det nytter ikke noget, Clausen. Jeg er ked af, at jeg skrev op. Men det ændrer ikke min mening om dig og Maja. Du forstår mig ikke. Du kommer helt aldrig til det. Og nu er jeg ved at leve mit eget liv i frihed. Uden leverpostej, frikadeller, sildedel og alt det. Dit eget liv, jamen det kan du slet ikke. Ikke uden mad og dyrene. Det er stærke tormod. Bare de ved det selv. For resten bliver jeg ikke ene. Nå, sådan. Ja, man skal jo ikke forsvære noget. Du har altså haft galater. Du har været en mand. Jeg er træt af mænd. Du sagde jo lige, du ikke skulle være alene. Jeg tager varanen med mig. Hvad? Det gør du ikke. Han bliver her. Han er min. Nej, Clausen. Der tager du fejl. Ja, min kæreste eje. Der er jo det eneste, jeg er tilbage. Varanen tilhører mig. Det var mig, der betalte ham ud af arm fra Moster Betty, da vi hentede den i Frihavnen. Det kender jeg slet ikke noget. Jamen, jeg har kvitteringen her. Flyt dig, Tormod Clausen. Nu har jeg givet deres mand et beroligende middel. Er det meget alvorligt? Noget tyder på, at han har fået et chok. Nu skal han bare have ro. Olsen, tal til mig. Tal til mig. Bare de husker ikke at tilføje ham sindsbevægelser, men de ser ud til at være fornuftige. Jeg har skrevet det her op til ham, det kan de få på apoteket. Og ellers så kan han spise og drikke normalt. Ja, men så farvel, Olsen. Farvel. Husker jeg rigtigt, at de er herr Olsens far? Nej, hans far. Nej, så er mor taget sin død. Mille har forladt mig. Ja, det har vi forstået. Men hvordan gik det til? Du som bar din kone på hænder og fødder. Man skal ikke vente taknemmelighed af kvinder. Som nu i går, da jeg kom hjem. Så lad os nu høre Clausens historie. Nå, ja, der er måske ikke nogen, der er interesseret at høre, at jeg nær var blevet slået ihjel. Jo, selvfølgelig, Olsen, men du lever da endnu. Se på Clausen, det lille pus. Han sidder og visner. Drik nu din bajer, Clausen. Det havde jeg ikke spurgt lyst til. Det hele, det begyndte med en kasse bajer, der stod på køkkengulvet. Hvad er der nu galt med en kasse bajer på køkkengulvet? Det spurgte jeg også om. Jeg har stillet den der for, at Mille kunne bære den ned i kælderen, som hun plejer. Da jeg så kommer hjem fra Rottehul efter at få en lille en og spørger, hvad vi skal have til middag, så svarer hun, vi skal ikke have nogen middag. Det ligner sgu ikke, Mille. Og ved hvorfor vi ikke skulle have nogen middag? Fordi hun ikke kunne komme til at lave den. Og ved hvorfor hun ikke kunne komme til at lave den? Fordi der stod en kasse bajer foran komfuret. Jamen, kunne da ikke have flyttet den? Ved hvad hun sagde? Jeg har flyttet mit livs sidste kasse bajer for dig og en hver anden mand. Sagde hun det? Hvem har sat det i hende? Ah, hun må være blevet småtosset. Er hun ikke snart i den alder? Hun sagde også meget mere. En helt bunke gas om frihed og lighed. Og broderskab. Nej, det var noget med søster, solidaritet og... Hun ville også have varanden. Ham får hun ikke. Altså sådan et arbejde bedst. Ja, jeg kan godt forstå, at du vil af med den, Clausen. Tror du, at jeg dør? Emma, har du ikke et hæfteplaster til Maja? Han er såret. Ja, vi kunne også godt bruge 2 bajer. Puh, jeg anede ikke, sådan en drage kunne veje så meget. Du kunne også
Tag og flytte dine krybdyr selv, i stedet for at overlade til din kone. Åh, Emma, tror de, jeg får hundegalskab? Nej, skat, det tror jeg ikke. Kom så med et lille finger. Kom med et lille finger. Åh, nej, altså, det går rigtig hårdt. Det går rigtig hårdt. Åh, nu skal jeg hente en stol til dig, Maja. Hvad var det, du sagde om mine krybdyr? Ja, Maja, jeg har lige hjulpet din kone med at få den der store skældede satan op på en trækvogn. De er på din side, Clausen. Men det bliver ikke let. Du kommer til at gå til retten. Nej. Jeg tilgiver hende aldrig. Det gør jeg altså ikke. Hun kunne have taget hvad som helst. Ingen skildpærerne, papagøjerne, ja, den kinesiske vandsmål. Bare ikke Archibald. Han har hængt med mig lige siden jeg fik ham. Han er mit et og alt, og det er det, hun ved. Den thaiske kvinde. Det er ondt, Clausen. Ja. Ondt. Ja. Men måske holder hun også Archibald. Så skulle hun tænke mere på hans tarm, ikke at han hænger med mig med hvert eneste af sine skænd, og det er det, hun ved. Nej, Olsen, jeg siger dig, jeg må have ham tilbage, om jeg så skal gå til højesteret. Men hvor skal jeg få penge fra til at føre sag, så jeg kan få ramt på hende? Du kan møde selv. Så koster det ikke noget. Jeg kender Mille. Hun skal nok få fat i en førstklasse sagfører, så står jeg der og tager og male. Skal jeg ordne sagen? Du er jo ikke advokat. Nej, men jeg ved, hvordan den slags går for sig. Fra fagforeningen. Jeg skal sgu nok kringle sådan en dommer. Nej, det her, det drejer sig jo ikke om diskussion i en fagforening, vel? Det drejer sig om Archibalds tarp. Jeg skal få dem til at bryde hulkene sammen. Jeg skal snøre dem. Højret. Det drejer sig om et umælende væsens tarp. Og en faders dybeste moderfølelse. Du holder din kæft, Clausen. Bare lad mig. Nu har jeg talt med fru Clausen. Hvad sagde hun? Fortalte du, at Bo har skaffet en sagfører gennem sin far? Ja, men hun kunne ikke sige noget, fordi der var hele tiden under ekspedere. Og chefen havde sådan en stor og tyk slagt, han råbte hele tiden på hende. Hvad laver hun? En masse leverpostej. Det kan hun jo. Og sige det eddike og løg og frikadeller og sådan. Det er jo alt det, hun plejer at lave. Så kunne hun lige så godt være gift med Clausen. Ja, det sagde jeg også til hende, men hun er så rasende på ham. Og det med varanen Archibald. Ja, han vil have den igen. Og han bruger de sjofleste midler. Han tænker overhovedet ikke på varanens tarv. Og det havde hun alligevel ikke ventet. Det betyder, at vi har hende, Clausen. Var det på onsdag, Bo sagde? 3 dage igen, og Archibald sidder ved dine fødder. Ja, stol du bare på mig. Jeg skal nok lure dem. Hva? Ja, det er godt foregå her. Ellen sørger for det fornødne. Farvel, du gamle. Hvad drejede den samtale så? Onsdag kl. 16, lige efter fyraften. Så er du en håndfuld bajer og parat, eller hvad sådan en savskærer nu drikker. Hvilken savskærer? Der skal være møde om Clausens bogdeling. Fru Clausen kommer og hendes savfører. Jeg har sagt, de kan mødes her. Hun medbringer varanen. Vi skal nok lure dem fra hende. Hvad i alverden angår det dig? Sig mig, hvad er din rolle i den sag? Jeg varetager Clausens interesser. Nå, men ikke her i mit hus. Det kan foregå nede hos Clausen, hvis han absolut skal være tarvelig over for den kone, der har passet ham trofast i mange år. Nå, det kan ikke lade sig gøre. Så hvorfor ikke? Det tager for stærkt på dyrene, siger Clausen. Ja, her er det. Paragrafen om forældreretten. Vi skal nok lure varanen fra dem. Ikke her. Hvis du absolut skal være bagmand for Clausen, så kan du henlægge møde til rottehullet. Bare jeg ikke mister ham. Jeg så jer dio. Kom, nu skynder vi os. Jeg aftalte, at han kan stå inde bag buffeten hos Emma. Ja. Ud, hvor han larmer. Jamen, han har fået en lærer af alt det her. Er det rigtig, Bo, du har ordnet det med en sagfører? Bare rolig. Advokat Morgensen kommer om et øjeblik. Ja. Har du fortalt ham om Archibalds nervøse sind? Nej, altså, det er der ikke rigtig været tid til, men det kommer vi til. Gå nu ind, tag det roligt. Sagen ligger godt. Åh, tror du, at vi må tænke på Archibalds tab? De første år, hans barndom var så forstyrret. Ja, altså, der er ikke noget at rafle om. Vi vinder. Olsen fører nemlig Clausens sag. Olsen? Det havde jeg ikke troet om ham. Nu skal jeg tage din frakke, fru Clausen. Tak, ja. Tag det her, det dulmer. Ikke så? Jeg skal se. Ja. Hvor er han? Jeg vil se ham! Rolig, Clausen. Emma, kan vi lige få 3 hurtigt? Jeg skal først servere for damerne. Her går der efter tur. Det er måske dem, advokat Mogensen sagde, de ventede. Jamen, hvor er Mogensen? Han blev forsinket i landsretten. Han bad mig til år. Jeg kender jo også deres far. Navnet er advokat Lorentzen. Jeg forstår, det drejer sig om en bodeling, men der er vel mulighed for forlig. Er det her, ikke? Ja. Så skal man sidde og vente på sådan en vinkels...
river. Ja, det er deres klient, fru Clausen. Ja, goddag. Goddag. Ja, ja, jeg har temmelig travlt. Så vi kunne måske komme i gang. Straks! Ja, må det ikke. Er de herr Clausen? Nej, nej, ham der, det er Olsen. Clausen, det er ham til højre der. Er det deres mand, fru? Ja, endnu. Ja, ja eller nej? Kur jeg hendes mand! Er deres sagfører ikke mødt endnu? Jeg møder for Clausen. Og det er min sekretær. De? Hvorfor gør de det? Ja, nogen skal jeg møde for ham. Og det er vel hans ret. Ja, men som jeg sagde før, jeg er temmelig travlt. Så vi kunne måske komme til sagen. Det er lige det, jeg sidder og venter på. Skulle det være en genstand? Ja, en dansk mand. Mand, måske. Dansk mand. Jeg forstår, det drejer sig om en borddeling. Så hvis nogen kunne give mig et overblik over aktiverne. Hun kan tage det hele. Bare jeg får butikken og Archibald. Archibald? Ja, Archibald. Lad mig, Clausen. Skriver du, Egon? Ser de her advokat? Archibald har altid følt sig stærkt knyttet til herr Clausen. Og han har gjort meget for Archibald. Og omvendt, det tror jeg, at jeg her kan bevidne. Hvor gammel er bemeldte Archibald? Ja, lad mig se. Susie fik vi i 69. Lille bror, det var året før, og så... Hvornår var det nu, det var? Ja, ja, jeg husker lige så tydeligt den aften, vi hentede Archibald i Frihavnen. Ja, det var lige før Sankt Hans. Det var det år, moster døde. Ja, det var i 1966. Ja, han så rædsom ud. Han var lille og usel og mat i øjnene. Men det kan nok være, at vi fik sul på ham. Vi? Venner, i mine vidner, hvem var der fik sul på Archibald? Sad jeg ikke der med ham, med flasken og bananfluerne nat efter nat. Og jeg kom til at elske det lille bæs for den første stund, han satte lapperne i vores hus. Så han var ikke større end sådan. Alt er adopteret i 1966. Jeg må se bevillingen. Er det kvitteringen, de mener? Er samme Archibald skolepligtig? Jeg mener, hvis han er født i 1966, så var han det nærmest sig. Hvad sagde de, han var? Det drejer sig om et forældreretsspørgsmål. Det drejer sig om Archibalds tarv. Har det ikke hun? Tarv. Ja, for det er lige det, det gør. Så er det ikke uvæsentligt, at man er begyndt at gå i skole. Du kunne måske høre hans lærers udsagn. Men de tige stille, min gode kone. Jeg er temmelig travlt. Ellers må det gå. Mund. Tænk så at komme her og stille dumme spørgsmål i en så alvorlig sag. Jeg har sgu aldrig hørt om skolepligt for varaner. Nej, men det kommer måske. Man kan aldrig vide. Hold din kæft, Maja. Respekt for retten. Fru, altså, jeg må bede dem tage dem sammen, hvis de ønsker, mit firma skal repræsentere dem. Ja, ja, det er også rigtigt. Vil de ikke se Archibald, så kan de selv se, hvor tryg han har været hos mig. Protest! Skriver det, Egon! Nå, der har du ham. Og først lille Archibald næser. Archibald, det er bare en sagfører, der vil varetage din tarv. Bare en sagfører? Sindssyg kvindemenneske! Jeg fik 15 i familieret til min embedseksamen, og jeg blev med tilkaldt på sådan en slimet krybdyrs skyld. Vi skal altså ikke sige slimet krybdyr til mit sindssyge kvindemenneske. Jeg mener kogle. Han er ikke noget slimet krybdyr. Han er en af de fineste varater i hele Nordeuropa. De skal tage at blive indlagt, frue. Og bagefter, hvis de nogensinde kommer ud, så kan de og deres mand skære det der skaldede monstrum midt over. Det er ikke nok med, at de generer min varat. De generer også min kone. Hun er fuldstændig normal. Det kan alle her i huset bevidne. Ja, så må det være dem, der er galt. Men... Der er ikke noget værd med Clausen. Han er en god mand og dyr. Det er en god far. Kan de så tage at forsvinde, så det er mod by? Så er det ud! Ud i sagen! Det er rigtigt, Olsen. På ham! Retten er hævet. Her, Clausen. Ja. Det er god nok, Mille. Ja. Ja, jeg har da jo også det stinkdyr her, kan jeg se det. Ja, så mangler vi noget af halen. Ja, det var jeg tror, jeg har det. Vi vil bare se, hvordan det gik. Nej, goddag, dreng. Goddag. Jo, han sover sødt dernede i sit lille bur. Mm-hmm. Skulle vi ikke... Hvad? Det skulle da være en enkelt, fordi vi ordnede ham prokuratoren. Ja, det hele gik så godt, ikke, Mille? Kan du ikke stikke ned og hente en håndfuld af de grønne? Ved I hvad, drenge? Ved I hvad? Jeg henter dem sgu selv. Thank you.